altså den fedeste film nogensinde, det må være Pulp Fiction. Det er jo virkelig dumt. Og det bedste. Pulp Fiction er klart den fedeste film. Hvad? Noget brøvl. Yes. En lortfilm. Yes. En lortfilm, men det er i hvert fald den bedste film. Jeg hører dig. Den fedeste film. Nej. Jo. Men det er det. Det er noget genialt. Hej, det. Jo, det er fint.